Nej, jeg tror også sidste. Nej, det er okay, jeg er ikke så sart. Ej, fordi jeg troede så, de var svage til den her kjole. Jeg havde bare ikke nogen andre hjemmeser på. Ej, jeg vil nok vinde. Ja, det kommer nu. Hvad siger? Er det Mads, jeg hopper på? Ja.